Som grossist til den danske HoReCa-sektor, altså hoteller, restauranter og cateringfirmaer, der er det vigtigt for os hele tiden at finde nye produkter og have noget nyt at tilbyde vores kunder. Og finde nogle små producenter, der laver nogle spændende varer, som vi kan tilbyde. Der er enorm efterspørgsel efter hele tiden at få nye produkter frem til vores kunder. De er meget op på at få noget nyt, og det er vores opgave som virksomhed at tilbyde det til. Tidt og ofte så står vi med en udfordring i forhold til produktbladet, i forhold til at hvem er det egentlig, vi handler med, hvordan laver de tingene, overholder de fødevarelovgivningen og alle de ting her. Så der er et hul, hvor det kan gå galt. En af vores helt store udfordringer, det er faktisk at finde frem til de små gode producenter. Vi skal altid selv ud og lede efter dem. Det er en udfordring for os at finde dem. Derfor så bruger vi rigtig, rigtig meget tid og ressourcer på at finde frem til de her små gode producenter. Altså for os ville det være en super god platform at kunne gå ind og søge produkterne og få nyhederne med det samme, lige så hurtigt som de var ude. I dag, hvor tingene går så stærkt, og vores kunder de forventer, at varen skal være fremme stort set samtidig med, at de har fået lyst til at købe det, men der har en tanke om at skal have det, så vil det også være en kæmpe fordel at kunne bruge producer som platform til at finde producenterne og produkterne.